med ekstra meget prestige i den her, fordi det er en vigtig ting. Fredagsbarn. Sara, vil du sige noget? Ja, skal man kigge på de kræfter, der er blevet lagt i at samle stemmer, så det er jo næsten på højde med Oscar. Og de nominerede er? De nominerede er Svederen, Studenterbarn, Klubben, Medicinsk fredagsbarn og fredagsbarn DK. Og spændingen skal udløses. Vinderen er Klubben! Tusind tak. Det er simpelthen en kæmpe ære for os at have modtaget den her. Frem til sommeren, der havde vi faktisk en meget stolt tradition. Vi havde fest om torsdagen. Men nu gør vi det om fredagen. Og det er jo et ganske flot bevis på, at vi om fredagen har byens bedste stemning, byens bedste studerende, byens bedste lille fugl. Så kan I og ikke mindst, så har vi selvfølgelig også byens bedste medarbejdere. Jeg har faktisk inviteret folk med her. Og tusind tak til jer. Og tusind tak til vores driftschef Jasper. I er simpelthen bare fucking nice. Tak skal I have.